min opgave, det blev bare lige pludselig det sekundære. Vi frigør os under åben ild, hvor at det både er piranhaer og pinferne, der åbner ild, for at vi ligesom kan komme ud af området. Og der er stadig lysspor, og der er stadig projektiler i luften, og der er stadig store lysglimt, altså farerne slægtret over, selvom at da den her melding kommer om, at alle er uskadte, der stopper min følelse af angst. Vi kommer ud af området, alle kommer ud af området, og jeg kan huske, at vi kører en del timer igennem ørkenen for at komme hjem, og det er midt i solopgangen. Og jeg husker det bare som sådan guldfarve, og jeg kan ikke forstå, at der ikke er nogen, der er kommet noget til. Det er simpelthen så surrealistisk, fordi at der har været så meget ild i den luft, eller i luften, ikke? At vi alle sammen er kommet hjem. Altså, jeg tror ikke helt på det. Så kører vi, jeg kan huske, vi kommer til campen og skal aflade, og jeg er træt, altså. Jeg er rigtig træt, kan jeg huske. Og vi er nogle af de første, der kommer til lejren, fordi de andre har først frigjort sig senere hen. Da vi kommer til lejren, så sætter jeg mig utålmodigt til at vente, og så kommer kolonnen med piranjerne noget tid efter, og jeg tager mig selv i at tælle drengene og pigerne i lurerne. 1, 2, 3, 4, godt, den er helt 1, 2, 3, altså ind til sidste piranha er inde. Ikke? Jeg rejser mig på, da de så begynder at række af, altså rengøre våben og sådan noget, så går jeg over mod dem. Jeg har siddet over ved MP'erne og ventet på dem, og så går jeg over imod dem, og så... Og det er sådan helt filmagtigt for mig, fordi solen er stadig ved at stå op, og det er orange, og det er sådan guld, og følelsen i kroppen er bare, den er så ubeskrivelig. Og imod mig, der kommer min rigtig gode veninde, som også er en af mine tætteste i dag, og også gudmor til min datter, kommer og går imod mig. Og hun har jo været med i ildkampen ude, og så går jeg imod hende, og det bliver bare, vi falder hinanden om halsen, og vi prøver sådan at skjule, at vi græder og griner, og vi er sådan tomme for ord. Altså, det er bare sådan meget emotionelt, altså sådan meget, meget, meget følsomt.